Nej, far, fordi man kan se, at jeg var nummer 1442, der blev meldt ind i klubben. Vi kan bare sige, at vi godt vil have det nummer. Jeg skal ikke med dig. Nej, han er der overhovedet ikke. Sig det lige en gang til. Sådan en? Nej. Sådan en eller sådan en. Jeg tager sådan en. Kom, vi skynder os. Far, skal du have en ragusa? Han savner rusavnen. 24? Far, der er ikke nok. Hvad mangler du? Så kommer ikke mere. Det er ikke godt. Så kan I ikke få noget god. Det er ikke mig. Ja. Det er jer. Nej. I sidder bare og siger det mig. Har du gjort sådan?